har vi et billede af Albert Mertz, som også er en af de kunstnere, som museet har mange værker af. Og Mertz, han er en spændende skikkelse. Han lever på en tid. Han starter egentlig meget tidligt med at lave kunst. Han starter allerede som 14-årig med at debutere på en af de censurerede udstillinger. Men den tid, som han virker i, det er 50'erne. Og 50'erne er sådan en efterkrigstid, hvor der sker en masse i vores verden. Og en af de ting, som Mertz lægger mærke til, det er, at billedet bliver mere og mere en del af vores hverdag. Vi ser jo i dag, at vi lever en billedkultur. Man kan ikke gå tur op og ned ad gågaden i Holstebro, uden at man bliver får en masse billeder smidt ind i hovedet, og vi har, jeg ved ikke, mange fjernsynskanaler. Så Mertz, han var lidt bange på maleriets vegne, kan man sige, fordi maleriet skulle lige pludselig til at kæmpe med fotografi, med fjernsyn, med alle mulige medier, der også brugte billeder. Og derfor så lavede han billeder, der udfordrede vores syn. Han lavede simpelthen billeder, som man i første omgang kan gå forbi, og når man så lige er gået forbi, siger man, hov, hvad var nu det for noget? For eksempel sådan en ting, som at vi opfatter ting tredimensionelt. Den her sorte firkant, den ser ud som om, den ligger bag ved de der cirkler. Eller gør den nu det? Hvor ligger det der sorte? Er det en sort cirkel, eller er det et sort hul? Og det der et hul, eller ligger den ovenpå? Lige pludselig så kan man blive utrolig meget i tvivl. Og hvis vi så prøver på at gå ud og kigge på billedet herudefra, og jeg ved godt, at det måske ikke rigtig fungerer på fjernsyn, men hvis man kommer ned på museet og stiller sig foran billedet, og stiger på de der cirkler, så går der ikke ret lang tid, før man ikke kun ser 25 cirkler, men hvor man lige pludselig begynder at se en masse cirkler. Cirklerne, de danner efterbilleder inde på vores nethinde. Altså det vil sige, at de danner imaginære billeder, der ikke er der. Og det var en af de ting, som Mertz han gik efter, at man måske sådan kiggede på det og sagde, nå ja, hvad er det? Nå ja, så sker der lige pludselig et eller andet. Altså man i første omgang bare afviser det som et billede, men så har billedet lige pludselig nogle flere kvaliteter, der gør, at vi stopper op og bliver opmærksomme på det som et billede, som et maleri, som et kunstværk, og ikke som et fotografi eller et fjernsynsbillede eller andre billeder, som vi er vant til at se i vores hverdag. Her ligger der nogle flere lag i billedet, end bare det, den overflade, som vi ser i første omgang. Jeg ser et billede, der udfordrer min visuelle tankegang, min normale visuelle tankegang, fordi normalt så er billeder entydige. Men her, der sker der et eller andet, sådan rent visuelt, rent perceptorisk. Perception handler jo om, hvordan vi sanser verden. Min sanser bliver forstyrret, og det er sådan en del af oplevelsen ved billedet. Så du kan godt gå forbi og blive lidt halvforstyrret i løbet af sådan en arbejde? Det kan man, det. Man kan sagtens nogle gange, nu er jeg jo så vant til det, og folk, der kommer herned, skal gøre os opmærksom på det, men jeg oplever tit, når jeg gør folk opmærksom på det, at så stopper de op, og så bliver det lige pludselig en oplevelse, som man ikke bare bruger 5 sekunder på at gå forbi, men når man lige pludselig oplever, at billedet giver noget mere fra sig, end det man troede i første omgang. Samtidskunst er jo også en del af det, vi samler på her på Holstebro Kunstmuseum. Samtidskunst er kunst, der bliver lavet i samtiden. Det siger jo sig selv, altså det er